Hold da kæft, et blåt øje, du har fået. Ja, så skulle du se ham den anden. Ja, det kan man godt sige. Men hold da kæft, du har smadret din bil fuldstændig. Så skulle du se ham den andens bil. Og jeg har ikke engang kasko. Hold da kæft, nogle grimme bufser, du har købt. Så skulle du se ham, jeg købte dem af. Jamen, han var nærmest hjemløs. Ej, for fanden, du har brækket den der skjorten. Så skulle du se lokummet. Jeg er ked af at sige det, du har gonoré. Ja, så skulle du se hende, jeg knipper med. Det er nærmest millionbøf, vi skrev på hende. Ja, det var sådan en, der gik fra, ah, ah, til, ej. Det er sgu ikke nogen, der har sagt, det skal være hyggeligt at komme herind.